Kan en løgn redde dig, eller bygger den kun et mere kunstfærdigt fængsel? For Naja blev en løgn en redningskrans, der trak hende ind i kredsløbet om en mand med en knusende hemmelighed. Men når løgne smuldrer, kan sandheden være det farligste af alt. Dette er en historie om et knust hjerte, en utænkelig pagt og en sandhed, der ventede i årevis på at blive afsløret. Gør dig klar til en fortælling, hvor intet er, som det ser ud til. Naja var en ung kvinde med en gammel sjæl. Mens hendes jævnaldrende jagtede drømme i storbyens neonlys, fandt hun sin største glæde i duften af friskbagte boller og lyden af simrende gryder. En passion, hun havde arvet fra sin bedstemor, Anne, i det lille sommerhus ved Sjællands Odde. Men Najas mor, Helle, en respekteret skoleleder med tårnhøje ambitioner, så ingen fremtid i et forklæde. Hun pressede Naja ind på psykologistudiet på Københavns Universitet, overbevist om, at en akademisk grad var den eneste vej til et succesfuldt liv. Splittet mellem pligt og passion, følte Naja sig usynlig. Maden, der engang var hendes fristed, blev en flugt, og langsomt byggede hun en mur af ekstra kilo omkring sig. En mur, der blev endnu højere, da hun mødte Jonas, en charmerende fitnesstræner, der lovede hende et nyt liv, men som i virkeligheden kun uddybede kløften til den, hun virkelig var. Regnen piskede mod ruderne i bussen, der skramlede gennem de våde gader på Nørrebro. Naja klamrede sig til en pose med friske råvarer fra torvehallerne. Hendes hjerte bankede af en nervøs forventning. Hun skulle lave en særlig middag for Jonas, en fejring af deres 3 måneders dag. Han havde været hendes anker, den, der pressede hende til at tabe sig med hjælp fra de dyre kosttilskud, hans veninde Laura solgte. Endelig følte hun sig tættere på den version af sig selv, han ønskede. Hun smilede ved tanken om hans overraskelse. Hun havde nøglen til hans lejlighed, et symbol på deres fremtid. Duften af våd asfalt blandede sig med hendes håbefulde tanker, mens hun steg af bussen og skyndte sig mod den opgang, hun nu betragtede som et andet hjem. Hun forestillede sig allerede lysende, vinen, hans smil. Ingenting kunne have forberedt hende på den isnende stilhed, der mødte hende lige efter hun låste døren op. Døren gled lydløst op og afslørede en scene, der frøs blodet i hendes årer. I det dæmpede lys fra stuen så hun silhuetten af Jonas. Han var ikke alene. Tæt op ad ham stod Laura, kvinden med de mirakuløse slankeprodukter. Hendes hår var uglet, og hendes kjole sad skævt. Deres latter hang i luften, en intim og ekskluderende lyd. Najas åndedræt satte sig fast i halsen. Posen med råvarer faldt fra hendes slappe greb, og en avocado trillede hen over det polerede trægulv. Lyden fik dem til at fare sammen. Jonas vendte sig om, panik malet i hans ansigt. Laura derimod så på Naja med et overlegent, næsten triumferende smil. Naja, stammede Jonas, det er ikke som det ser ud. Men det var det. Det var præcis som det så ud. Smerte, skarp og brændende som syre, rev gennem Najas bryst. Muren, hun så omhyggeligt havde forsøgt at nedbryde, blev genopbygget på et splitsekund, højere og stærkere end nogensinde før. Årene kom som giftige pile. Hvad bilder du dig ind? Hvæsede Laura, mens Jonas forblev tavs, en kujon fanget i lyset. Troede du virkelig, at han ville have en som dig? Hvert ord var et slag. Naja vaklede tilbage, ramt af en bølge af kvalme. Hun vendte sig om og flygtede ud af lejligheden, ud i den kolde, piskende regn, der nu føltes som en del af hende selv. Hun løb uden mål. Tårerne blandede sig med regndråberne på hendes kinder, indtil hun endelig fandt ly under et halvtag. Hun sank sammen på de kolde fliser, rystende af kulde og hjertesorg. Den lejlighedsnøgle, der havde føltes så tung af løfter, brændte nu i hendes lomme som et stykke metal fra helvede. Alt var en løgn. Vægttabet, hans opmuntrende ord, hendes nyfundne selvtillid. Det var alt sammen bygget på et fundament af bedrag. I den mørke, våde aften i København følte Naja sig mere alene end nogensinde før. Verden var kollapset, og hun stod alene tilbage i ruinerne. De følgende uger var en tåge af tomhed. Naja isolerede sig på sit lille kollegieværelse, hvor bøgerne om psykologi hånede hende fra hylderne.
Hvordan kunne hun hjælpe andre med at forstå deres følelser, når hendes egne var et kaos af smerte og selvhad? Maden blev igen hendes fjende og hendes eneste trøst. Trangen til at lave mad, til at skabe noget smukt, var forsvundet, erstattet af en sult, der ikke kunne mættes. Hun tænkte tilbage på somrene hos sin bedstemor Anne. Duften af hybenroser, lyden af Vesterhavet og de tynde, gyldne pandekager, som bedstemoren serverede med hjemmelavet jordbærmarmelade. Dengang var mad lig med kærlighed, en simpel, ubetinget kærlighed, som hun nu følte, hun aldrig ville opleve igen. Hendes mors daglige opkald var en blanding af bekymring og skuffelse, hvilket kun gjorde det værre. Du er nødt til at tage dig sammen, Naja. Livet går videre, sagde Helle, uden at forstå dybden af det sår, der var blevet slået. En aften, mens hun formålsløst scrollede gennem sociale medier, faldt Naja over en dating-app. En desperat tanke slog rod i hendes sind. Måske var den eneste måde at komme over Jonas på at finde en anden, en distraktion, en måde at bevise over for sig selv og måske endda over for verden, at hun var værd at elske. Med en blanding af trods og afsky oprettede hun en profil. Hun valgte et billede fra før bruddet, et hvor hun smilede et anstrengt smil, og med et par hurtige strøg i en redigeringsapp fjernede hun de skygger under øjnene, som hjertesorgen havde efterladt. Hun swipede gennem et hav af ansigter, mænd, der poserede med fisk foran dyre biler med overkroppe spændt i spejlet. Det hele føltes overfladisk og meningsløst. Hun var ved at slette appen, da en profil fangede hendes opmærksomhed. Billedet var enkelt. En mand med et varmt, intelligent smil og venlige øjne. Hans profiltekst var kort og humoristisk. Hans navn var Nikolaj. Til hendes overraskelse matchede de med det samme. Deres første samtale var ikke som de andre. Ingen platte score-replikker, ingen anmodninger om flere billeder. I stedet spurgte han til hendes yndlingsbog, hendes tanker om den seneste danske film, og hvad der fik hende til at grine. De skrev sammen i timevis, og for første gang i ugevis følte Naja en fli af sit gamle jeg vende tilbage. Nikolaj var programmør, skarp og vittig, men der var også en dybde i ham, en antydning af en historie, han ikke delte. Dagene gik, og deres samtaler blev en fast del af hendes rutine. Han fik hende til at glemme smerten for en stund, men han inviterede hende ikke ud. Hver gang emnet nærmede sig et rigtigt møde, skiftede han elegant emne. Nysgerrigheden begyndte at nage Naja. Hvem var denne mand, der var så let at tale med, men så svær at møde? En del af hende var bange for at blive skuffet, en anden del kunne ikke bære tanken om ikke at finde ud af det. Efter næsten 2 ugers intens skrivning kom beskeden endelig. Jeg ved, det har taget mig tid, skrev Nikolaj, men hvis du har lyst, vil jeg meget gerne møde dig. Hvad med en gåtur i Kongens Have på lørdag ved solnedgang? Najas hjerte sprang et slag over. En blanding af eufori og ren panik skyllede igennem hende. Lørdag. Det var om 2 dage. Hvad skulle hun tage på? Hvad skulle de tale om? Ville han kunne lide hende i virkeligheden? Ville han se den usikkerhed, hun så mesterligt skjulte bag skærmen? Hun brugte de næste 2 dage i en vanvittig tilstand af forberedelse. Hun prøvede alt i sit klædeskab, kritiserede sit spejlbillede og overvejede endda at aflyse. Men tanken om Nikolajs venlige øjne og hurtige humor holdt hende fast. Hun måtte tage chancen. Hun måtte vide, om den forbindelse, hun følte, var virkelig. Lørdag aften med hjertet hamrende mod ribbene, gik hun gennem de gamle porte til Kongens Have, mens aftensolen kastede et gyldent skær over Rosenborg Slot. Hun så ham med det samme. Han sad på en bænk ved springvandet, præcis som han havde beskrevet. Hans smil var endnu varmere i virkeligheden, men da hun kom tættere på, stivnede hun. Ved siden af bænken stod en kørestol. Han så hende, og et nervøst udtryk gled over hans ansigt, da han så chokket i hendes øjne. Naja, sagde han. Hans stemme var præcis så rolig og behagelig, som hun havde forestillet sig. Hun tog sig sammen og tvang et smil frem. Nikolaj, hej. Hun satte sig ved siden af ham, en akavet afstand imellem dem. Stilheden var tyk af usagte spørgsmål. Jeg burde have fortalt dig det, sagde han endelig og kiggede ned på sine hænder. Jeg var bange for, at det ville skræmme dig væk. Naja vidste ikke, hvad hun skulle sige. Det var ikke medlidenhed, hun følte, men en pludselig overvældende fornemmelse af, at hun selv havde været uærlig.
Hendes redigerede billede og skjulte usikkerhed føltes pludselig som et langt større bedrag. De gik en tur, Naja langsomt ved siden af hans elektriske kørestol, mens han fortalte sin historie. Han havde været involveret i en bilulykke et år tidligere. Hans daværende kæreste, Freja, havde kørt, men i panikken efter ulykken havde hun flyttet ham over på førersædet, før politiet ankom. Hun var bange for at miste sit kørekort. Af en misforstået form for kærlighed havde han taget skylden. Lægerne havde sagt, at han måske aldrig ville komme til at gå igen. Freja var forsvundet ud af hans liv kort efter. Mine forældre kommer på besøg fra Jylland i morgen, fortsatte han og standsede ved en lille bro. De aner ingenting om Freja eller ulykken. De tror stadig, vi er sammen. Jeg har fortalt dem, at min kæreste hedder Naja. Det var et tilfældigt navn, jeg fandt på i panik. Han tog en dyb indånding og så direkte på hende. Og det er her, du kommer ind. Det lyder fuldstændig vanvittigt, jeg ved det godt, men... Vil du lade som om, du er min Naja? Bare for en weekend? Naja stirrede på ham, mundlam. Forslaget var absurd, hentet direkte ud af en dårlig film. Hendes første instinkt var at le og sige nej, men så hun desperationen i hans øjne. Hun så en mand, der var lige så fanget af omstændighederne, som hun selv følte sig. Måske var dette den distraktion, hun havde brug for. En chance for at træde ud af sit eget miserable liv og ind i en andens. En rolle, hun kunne spille. Som psykologistuderende var situationen også bizart fascinerende. Hvorfor? Spurgte hun stille. Hvorfor ikke bare fortælle dem sandheden? Fordi min far er en mand, der løser problemer, sagde Nikolaj træt. Hvis han finder ud af, hvad Freja har gjort, vil han ødelægge hende. Og trods alt kan jeg ikke lade det ske. Jeg elskede hende engang. Naja mærkede en uventet bølge af empati, at beskytte en, der havde forrådt ham så dybt. Det var en kompleksitet, hun forstod. Langsomt, næsten umærkeligt nikkede hun. Okay, hviskede hun. Jeg gør det. Dagen efter stod hun foran en topmoderne bygning i Ørestad. Nikolajs lejlighed var lys og minimalistisk med en betagende udsigt over fælleden. Alt var designet til at være tilgængeligt fra en kørestol. En ældre, alvorlig kvinde ved navn Sofie, hans hushjælp, lukkede hende ind med et skeptisk blik. Så det er dig, der er den nye Naja, sagde hun tørt, hvilket fik Naja til at rødme. Nikolaj kom rullende ud fra sit kontor og smilede taknemmeligt til hende. Ignor Sofie, hviskede han. Hun er ansat af min mor og fungerer som hendes spion. De gennemgik deres dækhistorie. De havde mødt hinanden på universitetet, havde været kærester i et år, og hun var den mest omsorgsfulde person, han kendte. Det hele føltes stift og akavet. Naja følte sig som en bedrager. For at aflede sin egen nervøsitet, gik hun ud i hans store, veludstyrede køkken. Har du lyst til pandekager? Spurgte hun impulsivt. Min bedstemors opskrift. Duften af smeltet smør og stegt dej fyldte snart lejligheden. Mens Naja vendte de tynde, gyldne pandekager, mærkede hun en velkendt ro falde over sig. Her, midt i en fremmed mands køkken, i gang med at udføre en vanvittig plan, fandt hun et lille stykke af sig selv. Nikolaj så til fra den anden side af køkkenøen, et forundret smil på læberne. Det dufter som et hjem, sagde han stille. Da de sad og spiste pandekagerne med sukker og syltetøj, forsvandt akavetheden imellem dem. De talte ikke om deres dækhistorie, men om alt muligt andet. Om hans arbejde, hendes studier, om drømme og skuffelser. For første gang føltes deres forbindelse ikke kun digital, men ægte. Naja så manden bag kørestolen, og han så kvinden bag usikkerheden. Netop da ringede dørtelefonen. Et koldt gys løb ned ad Najas ryg. De var ankommet. Forestillingen skulle til at begynde. Nikolajs forældre, Erik og Inger, var præcis som Naja havde frygtet. Elegante, selvsikre og med øjne, der så alt. Erik, en høj mand i et dyrt jakkesæt, gav hende et fast håndtryk, mens han målte hende fra top til tå. Inger, en smuk kvinde med perfekt sat hår, smilede et smil, der ikke helt nåede hendes øjne. Så du er Naja, sagde Inger med en tone, der både var en konstatering og et spørgsmål. Nikolaj har fortalt så meget om dig. Naja mærkede sveden pible frem i håndfladerne. Hun lirede de indøvede replikker af, smilte og forsøgte at virke afslappet.
Middagen var en prøvelse. Erik stillede skarpe, borende spørgsmål om hendes familie, hendes studier, hendes fremtidsplaner. Naja trak på sin psykologiske viden for at aflæse dem, give de rigtige svar, spejle deres kropssprog. Det var den mest udmattende samtale i hendes liv. Midt i det hele, for at gøre ondt værre, løftede Nikolaj sit glas. Mor, far, sagde han med et overbevisende smil. Naja og jeg har tænkt os at blive gift. Naja var ved at kløjes i sin vin. Hun sendte Nikolaj et panisk blik, men han smilede bare beroligende tilbage. Inger tabte næsten sin gaffel, mens Erik hævede et øjenbryn. Gift, sagde han langsomt. Det er da en nyhed. Aftenen fortsatte i en anspændt, men mærkeligt festlig stemning. Naja spillede med, talte om en fiktiv fremtid, mens hendes indre skreg. Da forældrene endelig tog afsted, udmattet af den lange køretur, sank hun sammen i sofaen. Gift, hviskede hun vredt til Nikolaj. Er du vanvittig? Undskyld, sagde han og så oprigtigt brødbetynget ud. Det smuttede bare ud. Det var den eneste måde, jeg kunne få dem til at holde op med at foreslå, at jeg skulle flytte tilbage til Jylland. De ville aldrig acceptere, at jeg bor alene, medmindre der er en, der passer på mig. Han så på hende. Hans øjne var fulde af taknemmelighed. Du var fantastisk, Naja. Virkelig. Tak. I det øjeblik forsvandt Najas vrede. Hun så ikke en manipulator, men en desperat mand, der kæmpede for sin selvstændighed. Og hun havde hjulpet ham. Da forældrene var rejst, faldt en mærkelig ro over lejligheden. De havde klaret det. Løgnen havde virket. Vi behøver ikke at ses mere, hvis du ikke vil, sagde Nikolaj stille. Jeg forstår det godt. Men Naja opdagede, at hun ikke havde lyst til at sige farvel. Hvad med, at vi bare er venner, foreslog hun. Altså rigtige venner, uden løgne. Et lettet smil spredte sig over Nikolajs ansigt. Det vil jeg meget gerne. De følgende uger udviklede de et uventet venskab. Naja kom ofte forbi efter universitetet. Hun lavede mad i hans store køkken, og de talte i timevis. Hun opdagede hans skarpe intellekt og tørre humor. Han opdagede hendes varme og den passion for mad, hun havde holdt skjult. Hun glemte helt Jonas og sit knuste hjerte. Nikolajs selskab var helende. Han dømte hende ikke for hendes vægt eller usikkerhed. Han så bare hende. Og langsomt begyndte Naja at se sig selv gennem hans øjne. Naja havde en tante, Mette, der var læge på Rigshospitalet. En dag, mens de talte i telefon, nævnte Naja sin ven, der sad i kørestol. Mette fortalte om en anerkendt, men utraditionel fysioterapeut, der havde specialiseret sig i nerveskader. Naja tøvede ikke med at give Nikolaj oplysningerne. Til hendes overraskelse ringede han til manden. Træningen var benhård og smertefuld, men Nikolaj var fast besluttet. Naja blev hans faste støtte. Hun var der under de udmattende øvelser, hæppede på ham, når han var ved at give op, og fejrede de bittesmå fremskridt med ham. Deres venskab blev dybere. De var et hold. En dag, under en gåtur rundt om søerne, hvor efterårssolen glimtede i vandet, så de en kvinde kom gående imod dem. Hun var høj, blond og utrolig smuk. Ved hendes side gik en ældre, velhavende mand. Naja så, hvordan Nikolaj stivnede. Det var Freja. Hun sendte dem et flygtigt, forlegent blik, før hun skyndte sig videre. Nikolaj sagde ingenting, men Naja kunne se smerten i hans øjne. Uden at tænke lagde hun sin hånd på hans. Han kiggede på hende og klemte den let. I det øjeblik var hun ikke længere en ven. Hun var ved at blive forelsket. Vinteren kom til København, og med den kom miraklet. En aften, mens Naja var ved at lave aftensmad, hørte hun et råb fra stuen. Hun skyndte sig derind og så Nikolaj stå oprejst, støttende sig til en reol, rystende, men stående. Tårerne løb ned af hans kinder. Jeg kan, Naja, hviskede han. Jeg kan stå. Hun løb hen og omfavnede ham forsigtigt. Deres glæde var ubeskrivelig. Det var en sejr, de havde vundet sammen. Den aften ændrede alt sig. Spændingen mellem dem, der havde ligget under overfladen i ugevis, blev pludselig til at tage og føle på. Mens sneen faldt blødt uden for de store vinduer, så de på hinanden. Den fysiske afstand mellem dem var forsvundet. Han tog et usikkert skridt hen imod hende, og så kyssede han hende.
Det var et kys fyldt med taknemmelighed, ømhed og et løfte om en ny begyndelse. Den nat blev Naja hos ham, og for første gang i sit liv følte hun sig fuldstændig og betingelsesløst elsket. Lykken føltes skrøbelig og dyrebar som et tyndt lag is på søerne. Naja svævede gennem dagene, forelsket og håbefuld. De talte om en fremtid sammen, en rigtig fremtid, uden flere løgne. En aften, efter en lang dag på universitetet, skyndte hun sig mod hans lejlighed med en pose fyldt med ingredienser til hans yndlingsret, coq au vin. Hun ville overraske ham. Da hun nåede opgangen, så hun, at døren til hans lejlighed stod på klem. En urolig fornemmelse bredte sig i hendes mave. Hun gik stille ind, kaldte hans navn, men fik intet svar. Fra badeværelset hørte hun lyden af en bruser. Hun smilede, tænkte, at han nok ikke havde hørt hende. Hun stillede posen på køkkenbordet og var på vej ind i stuen, da en skikkelse kom ud fra soveværelset. Det var en kvinde, kun iført et hvidt håndklæde. Hendes blonde hår var vådt og ret tilbage. Det var Freja. Freja stoppede op, da hun så Naja. Et langsomt, triumferende smil spredte sig over hendes læber. Det var det samme overlegne smil, som Laura havde givet hende den aften hos Jonas. Nå, hej, sagde Freja med en stemme, der dryppede af falsk sødme. Leder du efter Nikolaj? Han er helt udmattet, den stakkel. Han sover. Vi havde en del, vi skulle indhente. Najas verden snurrede. Luften blev suget ud af hendes lunger. Coq au vin, kærlighed, fremtid. Det hele forsvandt og blev erstattet af en rungende tomhed. Hun kunne ikke få et ord frem. Frejas ord var som gift, der spredte sig hurtigt gennem hendes system og lammede hende. Uden at sige et ord, vendte Naja sig om. Hun efterlod posen med mad på bordet, et stille vidnesbyrd om en drøm, der lige var bristet. Hun flygtede ud af lejligheden, ud i den mørke aften. Denne gang var der ingen tårer. Kun en isnende følelse af, at hun var en uforbederlig idiot, der var dømt til at blive forrådt igen og igen. Hun ignorerede de desperate opkald og beskeder, der tikkede ind på hendes telefon. Hvad kunne han overhovedet sige? Sandheden stod lysende klar i form af en blondine i et håndklæde. Naja følte sig snavset, brugt. Hun havde åbnet sit hjerte, kun for at få det trampet på igen. Nogle uger senere begyndte kvalmen. Først troede hun, det var stress, en fysisk reaktion på den følelsesmæssige tumult. Men da den vedblev, og en anden mistanke begyndte at nage hende, købte hun en graviditetstest på det lokale apotek. 2 blå streger. Resultatet stirrede på hende fra den lille plastikpind, koldt og endegyldigt. Hun var gravid. Panikken greb hende som en kold hånd om hjertet. Et barn. Nikolajs barn. Et barn, der var resultatet af en kortvarig lykke bygget på en løgn. Hun kunne ikke. Hun ville ikke. Alene og desperat ringede hun til den eneste person, hun stolede fuldt og fast på. Sin tante Mette. Mette reagerede med den ro og pragmatisme, der kendetegnede hende. Hun lyttede til Najas hulkende fortælling uden at dømme. Da Naja fortalte hende, at hun overvejede en abort, blev Mettes stemme alvorlig. Naja, lyt til mig, sagde hun. Jeg var på din alder, da jeg traf det samme valg. Jeg troede, det var det rigtige for min karriere, for min fremtid. Det er den største fejltagelse i mit liv. Jeg kunne aldrig få børn siden. Stilheden i røret var øredøvende. Dette barn, fortsatte Mette blidt, er ikke en fejl. Det er ikke hans. Det er dit. Det er en ny begyndelse. Flyt ind hos mig. Vi klarer det her sammen. Mettes ord var en redningskrans i et hav af fortvivlelse. Den aften pakkede Naja en taske, slukkede sin telefon og tog en taxa til Mettes lejlighed på Frederiksberg. Hun skiftede sit telefonnummer den følgende dag og efterlod sit gamle liv og manden, der havde knust hendes hjerte, bag sig for evigt. 5 år forvandlede Naja. Moderskabet gav hende en styrke, hun ikke vidste, hun besad. Hendes datter, Maja, et lille energibund med Nikolajs øjne og hendes eget smil, blev centrum i hendes univers. Tanten Mette og hendes mor Helle, der efter et indledende chok blev en dedikeret mormor, udgjorde et stærkt netværk af støtte. Passionen for madlavning vendte tilbage med fornyet kraft.
Det, der startede som en simpel madblok, hvor hun delte sin bedstemors opskrifter med et moderne twist, voksede hurtigt. Hendes ærlige skrivestil og smukke billeder ramte en nerve. Snart blev Najas køkken et kendt navn i den danske madverden. Hun begyndte at tage imod små cateringopgaver, som hurtigt blev større og mere prestigefyldte. Hun var ikke længere den usikre pige. Hun var en egentlig mor, en succesfuld iværksætter, en kvinde, der havde bygget sit eget kongerige op fra ruinerne af et knust hjerte. Mindet om Nikolaj var en fjern, bittersød smerte, en historie, hun sjældent genbesøgte. En kølig efterårsaften stod Naja i køkkenet på et elegant hotel i Indre By. Hun havde fået til opgave at stå for maden til et stort guldbryllup. Personalet arbejdede effektivt omkring hende, mens hun lagde sidste hånd på anretningen. Duften af brejseret kalv og timian fyldte luften. Aftenens vært kom ud i køkkenet for at takke hende personligt. Da Naja vendte sig om for at hilse på ham, mødte hendes blik et par velkendte øjne. Det var Erik, Nikolajs far. Han var ældet, men blikket var det samme. Ved siden af ham stod Inger, lige så elegant som altid. De genkendte hende ikke med det samme. Hun var forandret, slankere, mere selvsikker, klædt i en professionel kokkeuniform. Maden er udsøgt, sagde Erik. Vi vil gerne takke kokken personligt. Det er mig, sagde Naja. Hendes stemme var rolig, selvom hendes hjerte hamrede. Mit navn er Naja. I det øjeblik så hun genkendelsen i Ingers øjne. Chok, forvirring og noget, der lignede sorg. Inger tog et skridt frem. Naja, er det virkelig dig? Hviskede hun. Erik stirrede vantro på hende. Vi ledte efter dig, stammede han. Nikolaj ledte efter dig overalt. Naja følte en mur af is bygge sig op omkring sit hjerte. Der var ikke noget at lede efter, sagde hun koldt. Det var forbi. Nej, du forstår ikke, sagde Erik hurtigt. Det var alt sammen en forfærdelig misforståelse. En løgn. Og så, midt i larmen fra køkkenet, fortalte de hende sandheden. De fortalte, hvordan Nikolajs far selv havde opdaget Frejas bedrag og konfronteret hendes nye, rige kæreste. De fortalte, hvordan Freja, desperat og forladt, var dukket op hos Nikolaj den eftermiddag for at trykle ham om hjælp. Han var ikke hjemme, da du kom, Naja, forklarede Inger, tårer i øjnene. Han var blevet kaldt ind til et hasteopgave på sit arbejde. Han efterlod sin telefon derhjemme. Freja iscenesatte det hele. Da han kom hjem timer senere og fandt ud af, hvad hun havde gjort, smed han hende ud. Han prøvede at ringe til dig hele natten. Najas ben føltes som gelé. Hun støttede sig til et stålbord for ikke at falde. En misforståelse. 5 års smerte, 5 års bitterhed, bygget på en løgn fra en jaloux kvinde. Alt det, hun havde troet, var sandt, smuldrede for øjnene af hende. Hun havde taget fejl. Hun havde dømt ham, uden at give ham en chance for at forklare sig. Skam og en overvældende sorg skyllede ind over hende. 5 spildte år. Hvor er han nu? Spurgte hun. Hendes stemme var knap en hvisken. Han bor stadig i København, sagde Erik stille. Han er aldrig kommet sig over dig, Naja. Han taler stadig om dig. Inger tog Najas hånd. Der er noget andet, du skal vide, sagde hun og så direkte på Naja. Han ved ikke, om han har en grund til at håbe, men det har han måske. Spørgsmålet hang i luften, tungt af 5 års usagte ord, og en fremtid, der pludselig var blevet skrevet om. Erik gav hende Nikolajs nummer. Hele vejen hjem i taxaen stirrede Naja på tallene på sin skærm. Skulle hun ringe? Hvad skulle hun sige? Hvordan starter man en samtale efter 5 års tavshed og en så monumental misforståelse? Da hun kom hjem til sin lejlighed, sov Maja trygt i sin seng. Naja satte sig ved siden af hende og strøg hende over håret. I sin datters ansigt så hun et ekko af den mand, hun havde elsket og forbandet. Hun skyldte ikke kun ham, men også Maja at kende sandheden. Med en rystende finger trykkede hun på opkaldsknappen. Han tog den efter andet ring. Hallo? Hans stemme. Den var den samme, dybere måske, men umiskendeligt hans. Stilheden strakte sig. Nikolaj, hviskede hun. Det er Naja. Hun hørte et skarpt indåndingsgisp i den anden ende. Så fulgte en lang, larmende stilhed. Naja, sagde han endelig. Hans stemme var fuld af vantro.
Er det virkelig dig? De mødtes den følgende dag på en lille anonym café. Akavetheden var næsten uudholdelig. Han så fantastisk ud. Han gik uden besvær, kun med en knap synlig halten. Årene havde givet ham en modenhed, der klædte ham. Han så på hende med et blik, der var en blanding af smerte, håb og en dyb, nagende sorg. De talte i timevis. Han fortalte om sin desperate søgen efter hende, om vreden og sorgen, da han indså, at hun var forsvundet. Hun fortalte om sin frygt, sin stolthed og den beslutning, der havde formet hendes liv. Til sidst tog hun en dyb indånding. Der er noget, du skal vide, Nikolaj, sagde hun. Den aften, jeg forlod din lejlighed, var jeg ikke alene. Jeg fandt ud af det et par uger senere. Hun så, hvordan hans ansigt ændrede sig, mens han forstod betydningen af hendes ord. Håb og chok kæmpede om pladsen i hans øjne. Vi har en datter, sagde Naja stille. Hun hedder Maja, og hun er 5 år gammel. Mødet mellem Nikolaj og Maja fandt sted i Frederiksberg Have en solrig søndag. Naja så på fra afstand. Hendes hjerte var en vildt hamrende tromme i brystet. Nikolaj satte sig på huk, så han var i øjenhøjde med den lille pige, der kiggede nysgerrigt på ham. Han talte roligt til hende, og efter et par minutter rakte Maja ham sin lille hånd. De gik en tur langs kanalerne, Maja pludrende løs om enderne, sin børnehave og sin yndlingsfarve, mens Nikolaj lyttede med en andægtighed, der fik tårerne frem i Najas øjne. Da de kom tilbage, kiggede Maja op på Nikolaj. Min mor siger, du er min far, sagde hun med et barns uskyldige alvor. Betyder det, at du bliver hos os nu? Nikolaj kiggede over på Naja. Hans blik var et åbent spørgsmål. Ja, sagde han, og så ned på Maja med et smil, der rummede 5 års savn. Ja, det gør det, hvis din mor vil have mig. De fandt langsomt tilbage til hinanden. Det var ikke let. Der var 5 års sorg, der skulle hele, og en lille pige, der skulle lære sin far at kende. Men kærligheden, der var blevet så brat afbrudt, var der stadig stærkere og mere moden. De byggede et nyt liv op sammen, et liv baseret på ærlighed og den dyrekøbte erfaring, at kommunikation er alt. Naja fortsatte med sin succesfulde forretning, og Nikolaj, der nu var partner i sit eget softwarefirma, var hendes største støtte. En efterårsdag, præcis 7 år efter de mødtes første gang, kørte de ud til Sjællands Odde. Nikolaj havde i al hemmelighed købt Najas bedstemors gamle sommerhus, som havde stået tomt i årevis. Da Naja så det lille, hvidkalkede hus med det stråtægte tag, omgivet af hybenroser, græd hun af glæde. Under den store, gamle birk, hvor hun engang havde spist pandekager som barn, friede Nikolaj til hende, mens Maja klappede i hænderne. Cirklen var sluttet, og således fandt 2 mennesker, der var blevet revet fra hinanden af en løgn, endelig hjem. Ikke bare i et hus ved havet, men i hinanden. Deres historie er en påmindelse om, at selv de dybeste sår kan hele, og at sand kærlighed kan overleve tid, afstand og selv de mest smertefulde misforståelser. Deres rejse var lang og fuld af forhindringer, men til sidst fandt de deres lykke, bygget på et fundament af sandhed, tilgivelse og duften af nystegte pandekager. Tusind tak, fordi du så med. Vi håber, denne historie har rørt dig. Hvis du kunne lide den, så glem ikke at give den et like, abonner på kanalen for flere historier som denne, og del dine tanker i kommentarerne nedenfor. Vi elsker at høre fra jer. Tror du på, at nogle misforståelser kan ændre et helt livsforløb, og kan man nogensinde fuldt ud reparere den tabte tid?